SEO er optimering af en hjemmeside, så den ligger bedre på Google. Og hvordan gør man så det? Ja, Google er en søgemaskine, der forsøger at vise dem, der søger, det som de leder efter. Så søgeoptimering er i virkeligheden bare at hjælpe Google med at forstå, at en hjemmeside er relevant for et givet ord. Der er mange forskellige tekniske niveauer af SEO, så jeg vil ikke dykke ned i dem alle sammen. Men lad os tage et eksempel. Løntoft Plastikkirurg er en virksomhed, der ligger i Odense. De har den hjemmeside her. De vil gerne komme frem, når man ind på Google søger på plastikkirurg Odense. Så er det, man kan forestille sig. Når jeg har søgt på plastikkirurg Odense, eller dem, der søger på det ord, hvad kunne de godt tænke sig at finde på en hjemmeside? De vil nok gerne finde en masse behandlinger. De vil nok også gerne finde et godt design, en pæn opstilling, og måske også en masse information om, hvordan det fungerer, og måske også nogle priser. Så handler det om at få alle de ting ind på sin hjemmeside.